så guys. Og hjerteligt velkommen til den her video. Det her det bliver lidt en uh, usædvanlig video i forhold til hvad jeg plejer at lave her om fredagen. Men som I kan se på titlen, så uh, vil jeg snakke lidt omkring uh, at jeg som uh, som mindre jeg er blevet mobbet. Det er ikke noget, som jeg har snakket om, og det er heller ikke noget, jeg gider at sidde og have min øh, for jer omkring. Øh, men jeg var her i øh, sidste uge. Øh, der optog en podcast sammen med min øh, gode kammerat Tassal. Vi har lavet nogle videoer på hans kanal, hvor det var, at vi har været ude i byen, og jeg var ude og, og håret lidt, og lavet nogle sjove ting og sådan noget der. Og øh, han har lavet en podcast, der hedder Tassal's close Up. Og der er det, han går ind og så møder nogle forskellige personligheder her. Øh, til at starte med. han startet med mig, IQ og Husum. Og øh, så har han snakket lidt omkring forskellige ting, som vi lige har på hjerte. Der er Tassal, mig, om jeg gad at med til den podcast. Her, så sagde jeg selvfølgelig ja. Et, fordi jeg, jeg, altså, jeg synes, det er, han er en nice person, og han har fed at snakke med sådan der, så jeg tror sagtens, at vi kunne lave en god podcast. Men også fordi, øh, jeg har en masse historier og ting og sager, jeg ikke har fortalt, fordi det er ikke noget, jeg sådan, øh, har følt for. Og dele på YouTube, fordi øh, jeg gider selvfølgelig ikke at være overfladisk på YouTube, men jeg gider heller ikke at dele ting, som jeg ikke føler der er relevante. Og jeg føler egentlig ikke, at det her det er noget, der er relevant for det indhold, jeg har lavet, øh, fordi jeg gider ikke også igen sidde og have min med folk. Øh, så, øh, men, men jeg snakker omkring nogle ting, som der er sket for mange år siden, og som øh, jeg ligesom også er kommet videre fra, og som jeg ligesom også er blevet kun stærkere af. Så øh, jeg er ikke en. Øh, man kan sige, alt det her med mobning og sådan noget her, det er ikke noget, jeg, jeg bliver længere. Derfor er det også noget, jeg sådan føler, at det er noget, jeg godt kan dele nu. Øh, fordi jeg synes egentlig, det er meget vigtigt at snakke lidt om, fordi at jeg ved, at der, er højst sandsynligt mange af jer derude, som bliver mobbet, eller har oplevet mobbning, eller måske er en del af nogen, der bliver mobbet, uden I sådan selv ved det måske. jeg har også været på begge sider af, kan man sige det. Så det er virkelig vigtigt, at det er noget, man sådan, kan man sige, snakker om. Og jeg vil egentlig også bare dele min oplevelse, fordi at, skal selvfølgelig vide, at det er, at I er ikke alene i sådan en situation, og det er ikke kun noget, der sker for jer, det sker for mange mennesker. Og jeg har også haft det svært sådan, rent privatmæssigt, som, som lille i forhold til familie. Noget der. der. var også nogle komplikationer. Alt det, det snakker vi omkring i den her podcast, der er den er cirka to timer lang. Så hvis du er en person, der elsker det, jeg laver, hvis du er en person, der hader det, jeg laver, hvis du er en person, der ikke ved, hvad jeg laver, så synes jeg uanset hvad, du skal ind og tjekke podcasten ud, fordi man kommer rigtig godt ind på, øh, hvordan jeg er som person, og hvad jeg laver, og øh, hvilke værdier jeg har osv. Så, videre. så jeg synes, I helt klart, skal gå ind og tjekke den ud. Den er både som øh, podcast på podcast af på iPhone, den er også på Spotify, og øh, den er også på YouTube som, øh, som videoformat, og øh, der vil jeg nok anbefale jer at se den, hvis I har mulighed for at kunne se det, fordi vi reagerer også til nogle ting osv. Uh, vi, vi snakker lidt omkring min YouTube-karriere, og vi snakker lidt omkring noget drama, der har været. Og jeg snakker lidt også omkring øh, mit forhold til gutterne øh, til og sådan noget der. Fordi dem har jeg jo sådan lidt øh, måske øh, bash øh, før i tiden og sådan noget, shit, der er lige pludselig blevet venner med dem. Det er der måske nogen, der undrer sig over. Øh, men det er der jo selvfølgelig en god forklaring på osv., videre, det forklarer jeg også i podcasten. Generelt jeg kommer ind på en masse ting, som måske mange af jer har undret jer over, og det er ikke noget, jeg har. vil vil lave 10 videoer om, men i stedet at lave en 2-timers podcast, hvor jeg kommer i dybden med alt det her. Så hvis I gerne vil se den, så er der link til den under i beskrivelsen. Jeg laver også lige et kort klip her efter, hvor I lige kan få en lille smagsprøve, på, hvordan det er. Og øh, tak til sig selv, for at jeg kunne være med til den her podcast, der den er blevet virkelig god og den er også rigtig lækker kvalitet så skud til Thomas selvfølgelig, det er altså bare det er top notch, over de senere par dage, der vil der også komme små clips op fra podcasten af, så hvis I nu ikke gider se alle to timer, så kan I også være ind og subscribe til os alle, og så vil der så være, kan man sige, nogle små highlights man kan se derfra, men jeg synes bare lige, at jeg vil gøre opmærksom på at den her podcast eksisterer, fordi jeg ved med den her video vil jeg få nogen over at se den podcast Og med den podcast Der vil jeg hjælpe nogen med at kunne få det lille smule bedre med sig selv Fordi så ved de at de ikke er alene De er ikke de eneste der prøver det de, Der er sikkert nogen der præcis kan sætte sig i den samme situation Som jeg har stået i og, øh, og så kan jeg jo lidt være et kan man sige, bevis for At man nok godt kan komme ud på den anden side igen Og man skal bare blive ved med det man laver Og man skal gøre det man elsker Og øh, det lyder rigtig klageragtigt Jeg slår mig selv på fucking hovedet af at sige det. Men jeg synes, I kan gå ind og se videoen, og, øh, eller podcasten, lyt til den, whatever. Og øh, så tag det til jer. Skriv gerne en kommentar hernede under, hvad I synes, også ind på Tassals video. Øh, rigtig gerne, fordi jeg, altså, det her det er virkelig noget, jeg gerne sådan, kan man sige, vil, vil snakke om, fordi jeg føler, at jeg er så langt i livet nu, at øh, det, jeg havde som barndom, og det, jeg har oplevet som barn, det er noget, jeg godt kan snakke om nu. Øh, fordi at jeg føler lidt, at det ikke er for, det er ikke for, at, at det er jeg for min lidenhed, men jeg føler det er for, at jeg kan hjælpe andre. Så, vil du se det video? Det vil jeg sætte mega meget pris på. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad du synes, og hvor langt, måske hvor langt de er nået, hvad I synes, der er den bedste del af podcasten. Og så ses vi bare på næste fredag. Der kommer en, her i næste uge, der skal jeg faktisk måske til udlandet. Selvfølgelig med maske på det hele, tager med forholdsregler, men der skal jeg optage en rigtig fed video. Og øh, i næste uge, så kommer der også nogle videoer omkring den her lille sag her, og nogle andre ting herovre. Det skal jeg også glæde til. Men i hvert fald, tager vi som en af video. Vi ses i næste. Peace out. Kan man sige, hvis, der nu er nu mange problemer derhjemme, og der kommer nogle gange problemer derhjemme, så, øh, så er det jo lidt som, man bare sidder i sin egen verden, og godt kan sidde og tumle lidt med det og sådan noget der. Men så er det meget nemt at sådan kunne hoppe online, og så og snakke med nogen, og ligesom sidde og spille med dem og sådan noget der, og så komme lidt væk fra det hele. Også fordi i folkeskolen, jeg, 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 jeg vil ikke sige, at jeg er blevet mobbet, fordi at, det er måske også et meget stærkt ord, men det kan sgu godt være, at, gøre, at, det, at det, var, at jeg gjorde. Jeg vil nok sige, at hvis der er, at jeg er i tvivl om, jeg er blevet mobbet, så blev det nok ikke. Men det er nok fordi, der nok har været i grovere træk og sådan noget shit der, men på grund af overvægt den gang jo, og alle folk dyrkede sport og sådan noget shit der, så har jeg måske fortalt mig selv, at jeg ikke sådan, kan man sige, var en, var, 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 en del af gruppen. Og sådan er det altid i folkeskolen. Der, var, der er de der naturlige opdelte grupper der, og der var jeg selvfølgelig i den, kan man sige, i den lave ende af fødekæden, kan man sige. Men øh, det ændrede sig faktisk på grund af gaming, fordi at, er øh, i sådan noget 6. og 7. klasse, hvor jeg bare var fucking god til at spille Playstation og de andre. De sad bare spillet FIFA kun de første mange år. Men så lige pludselig begyndte de at spille Call of Duty. Og det havde jeg bare siddet og spillet i mange år. Så øh, de var bare alle sammen spillet med mig, fordi jeg var bare fucking god til det og sådan noget shit der. Så øh, det, det vendte sig lidt sådan, sådan igen. Øhm, og det var, det, var, det var bare sådan noget naturligt 4. og 5. og 6. klasse mobberi. Det, det, havde, det, havde, det havde du oplevet i, selv i de mindre klasser, havde du ikke? Jo, altså... Ja, jeg snakkede også lidt med det med Husum i den sidste podcast. Øhm... Det her med mobberi, altså jeg føler, de fleste mennesker burde have oplevet det til en eller anden grad, og ja. det behøver måske, som du siger, ikke direkte være mobberi, fordi det er jo sådan noget med, at der foregår over længere tid, måske er den samme person, eller gode Det er på den måde, eller Men sådan det der. kan jo godt være drilleri ja. øh, i en ekstrem form. Og det, man kan sige, at den skole, jeg gik på, der skulle du, den første skole, jeg gik på, der skulle du være sådan lidt en hård negl for ikke at blive kørt på. Ja. Hvis du var den der blodtype, lad os sige, hvis du havde gået på min skole, så var du blevet kørt på, fordi du var den her gaming-type, du var ikke ham her. Ja, det var jo det, jeg blev kørt på. Altså, jeg blev, altså, dengang jeg startede med at YouTube, jo, og det samme med IQ dengang, og det samme med Husum dengang, det var noget, man blev mobbet på, for det var ikke fedt dengang. Det var bare en eller anden mærkelig hobby. Hvorfor sidder du og snakker til kamera? Hvorfor sidder du og snakker, mens du sidder og spiller og sådan noget shit der?